Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag har jeg en kusine med. Kan du fortælle lidt om dig selv? Jeg hedder Selina, og jeg går i fjerde. Jeg går i fjerde, og så jeg er 11. Så. Ja. Og jeg er 12, så ja. Men vi vil egentlig bare lidt hårdt for Fra Hjellerup Marked. Så ja. yes. Hun starter. Yes. Den første ting, det er, at vi fik den her. Ja, der er lidt hår på. Den her af min mormor, fordi... Ja, vores begge. Ja, fordi vi er kusiner. Så ja. Og så fik jeg den her, de her gratis af en dame. Jeg fik også noget, men jeg tog kun et stykke slik. Ja, hun var sådan. Og så købte jeg den her. Hun var seriøst bare til os sådan, vil I gerne have et stykke slik, så jeg var bare sådan, ja. Og så den her hvide en. Og det kostede 40 kroner for de her to. Og den her kostede... Det ved jeg faktisk ikke. 25, tror jeg. Ja, 25. Og tag 3 for 50. Ja. Nå, hvad skal jeg starte med? Okay, jeg starter med den her. Og jeg fik faktisk 300 kroner af min bedstemor, så det bruger jeg resten af pengene i morgen. Ja. Så vores mormor har købt den her til mig, den her. Det er cute. Og så fik hendes lille søster også en. Ja, en jordbær. Prøv lige at høre. Prøv lige at være stille. Det er fordi, det er til, når jeg skal... Kan man høre min? Grunden til, at jeg gad have en, det er fordi til skole. Skal vi sidde sådan her? Ja. Det lyder faktisk mærkeligt. Nå, og så købte min mor den her klemme, fordi at den anden, jeg havde købt... Den sprang. Ja, nej, den gik i stykker, da jeg gjorde det her, fordi en af mine veninder, vi lavede sådan en video, hvor vi skulle smide nogle ting ud af vinduet, så da jeg tog den, så da jeg gjorde det her. Så gik den i stykker. Ja, så gik den i stykker. Og det er den ikke sådan lidt hvid beige? Den blev købt, den anden, den jeg havde, den der gik i stykker, den blev købt på Gran Canaria. Ja. Så, og så har min mor også købt den her klemme til mig. Og i alt kostede det sådan... Tag 2 for 40 kroner. Ja. Så den er og det er en virkelig flot ind, den her. Ja. Det er en virkelig pæn farve. Mm. Og så købte min mor noget... fodboldtøj. Ja, fodboldtøj. Fordi det har hun ønsket sig. Ja, det er Mbappé. Hedder han ikke det? Jo. Mbappé, ja. Nummer 9, og så selvfølgelig det hold, han er på. Ja, jeg ved ikke lige, hvad det er for hold, men... Jeg ved ikke. Jeg er ikke forstand på fodbold. Og så, det var et sæt. Og det kostede 200 kroner. Ja, i alt. Ja. Sådan her, og så bagpå. Bare så folk, de kan... Ja, den vender lidt forkert, men... Og så kan vi lige sige, at... hvad hedder det? Ja. Hvad for et sport vi går til? Bare fordi de tror, du nok går til fodbold. Det går man også ikke. Jeg går til gymnastik. Og jeg går til dans. Så. Yes. Men det og man kan nok finde mig på Facebook. Ja. Ja. Men man kan, hvis I rigtig godt kan lide den her video, vil man meget gerne like og subscribe. Det gør jeg helt glad. Ja. Vi ses.